Hej og velkommen til i dag. I dag er det spillet Minecraft, og det er Minecraft Expedition. Episode 9. Hvad kom, vi skal sove. Ja, det er lidt svært, jeg kan ikke finde hjem. Der er monster i nearby. Nej, jeg er nok virkelig ved. Det er det sgu ikke min dag. Siger du? Der er ingen monster, der kan se mig. Fedt, du skal ikke bare gemme så mange ting til dig selv. Nej, det er bare rodekassen. Jeg er på vej hjem nu. Jeg skal ikke røre min hest. Jeg skal have et æsel, når det bliver morgen. Bastian, ved du hvad FN-knappen er? FN? FN. FN, nej. Det står, det er den venstre nederste knap. Nå, den. Jeg ved ikke, hvad den gør. Prøv at trykke på den, og så F3, ved du hvor det er? Er det ikke bare 3? Nej, jo, det er lige over 3. Jamen, der er der bare sådan nogle rektangler. Og så står der også F3. Ja, det skal du trykke på. FN F3. Okay. Så siger jeg 2 på stejf. Altså, Z, det er 4,0/3,6. Nej, light 15. Nej, så på light, ikke også? Så står der light 15. Parentes 15 sky 12 blok. Bastian, du skal lige vise... Koordinaterne, hvor det er henne? Jamen, det er koordinaterne, jeg skal have, ja. Okay, hvor står... Kig mod månen. Hvad viser de der knapper så? Jeg ved ikke, hvor månen er. Jeg kan ikke se den. Ligger du og sover lige nu, da? Nej. Jeg kommer hjem igen, Bastian. Hvad vil du gøre? Slut for den her episode med mig. Okay, debug pi shift. For help press F3 og plus Q. Altså for hjælp tryk F3 plus Q. For jeg prøver lige at flytte mit skærmbillede. Nej, det skal du ikke gøre. Bare tryk på FN F3. FN F3. Jamen det har jeg. Jeg har stadig koordinater på. Jamen det er den der står X, Y, Z. X. Jeg har fundet den der facing south. Der står der towards positive Z. Okay, jeg skal den her vej, så tror jeg måske, jeg kommer hjem, hvis jeg bare fortsætter den her vej. Og så står der -6,2/-5,6. Det er Z. Jeg prøver bare at tage den her vej. Towards positive, ikke også? Det skal være 5,7. Altså, nej, -5,7 slash -4,5. Okay, fætter? Ja. Ej, min hest, den dør også snart. Den skal have noget sukker. Har vi det? Nope. Intet sukker hjemme hos os.
For det synes du ikke, det er dumt, hvis man bare har skjoldet i den ene hånd, så i stedet for, at man har skjoldet der, hvor skjoldet kan være, og så har man sit sværd i den anden hånd, sådan så man kan blokere og så slå. Hvordan lavede du overhovedet skjoldet? Kommando. Eller ikke kommando, For da jeg har lyst til at gå i creative og få Lytras til os. Har du ikke også lidt lyst til det? Jo, jeg kan ikke komme tilbage. Det kan jeg ikke. Jo, jeg kan lave TP. Så kan jeg ikke få min hest med. Nej, det er bare gør det, jeg vil hjem. Okay, skal jeg skrive Nej, jeg skal lige have tingene af min hest. /TP. Ja, /TP mig selv. /TP tab. tab. Hvad siger den så? Og jeg kan ikke skrive A. Nej, men du må skrive tab. Hvad tab? Jeg kan ikke skrive tab. Jeg kan ikke skrive noget med A. Nej, det er en knap, der hedder tab. Hvor er den henne? Den er lige under. Kan du se C-knappen? Ja. Så skal du gå 2 knapper ned, så er der sådan en med en pil på. Nej, du har... Er der sådan en pil til venstre, pil til højre, pil op, pil ned? Nej, det du ikke fortælle det. Jeg facetimer, så kan jeg vise det. iPhone 4. Eller hvilken iPhone har du? Og så er bedst, det er den der knap. Det er den her. Okay. Jeg har trykket på den. Ja, hvad står der? Hvad har du så indtastet? Jeg har trykket på den, ikke også? Så skriver jeg TA. Jeg kan ikke. Trykker på den igen. TA. Så skal skrive /TP og så tab. /TP og så tab. Ja, så lav lige en mellemrum og så tab. Så laver jeg et mellemrum og så tab. Ja. Står der mig selv? Ja. Ikke tryk. Der står mig selv, Alexander. Nej, så kommer du ind til mig. Du trykker ikke vel? Nej, og så laver jeg tab igen. Ja. TP mig selv, Alexander, Bastian. Nej, vent. TP mig selv, _ Alexander. Og så mellemrum. Bastian / Andersen. Jeg er hjemme. Jeg vidste ikke, du havde så lidt liv. God start. Lige kom hjem. God start. Virkelig god start. Virkelig god start. virkelig god start. Mine ting, de er klar til at blive høstet nu. Jeg høster bedst. Hvordan får jeg det der ting væk, fætter? Hvad for noget? Den der koordinater. Du skal bare trykke på FN og så F3. Jeg kan ikke ud af det her. Det er fordi, det ikke fuldt vokset ud. Nej, det er jeg godt klar over. FN... Har du en sadel på F3. dig, Bastian? En sadel? Ja, det har jeg. Ja, det er min. Ja, så kom. Jamen, jeg skal lige dræbe det her skelet. Jeg smider den, når den despawner om lidt. Fætter, vi leger gemmeleg. Find sadlen. Ja, vi leger find sadlen. Fætter, vi leger find sadlen.
Du har ingen anelse om, hvor den er. Den er ikke inden for, kan jeg sige, den er ude i haven. Den er i den vandsø. Nej. Den ligger et sted. Au, du skal ikke slå mig, eller hvad? Nej! Bastian, jeg skriver lige til dig på din telefon. Jeg stopper ikke episoden allerede. Nej. Jeg slår på dit skjold. Nej, jeg kan ikke skrive min taletid. Det virker ikke lige nu. Fætter, jeg slår dig nu. Hold dit skjold fremme. Fætter. Men prøv at slå mig nu. Jo. Ej, det var! Ikke mere. Ikke mere, siger jeg. Jeg dør lige om lidt, Bastian. Jeg dør da også lige om lidt. Har jeg healer? Jeg høster farmen. Bastian. Kig Ja. på mig. Øj. Nej, ikke slå mig! Bastian, du tager ikke mine ting. Det har jeg heller ikke gjort. Jeg ved ikke, om du tager det. Jeg tog bare 2 lilac og et shield. Jamen, jeg skal have mit shield. Det har jeg skidt dig. Okay, godt. Ved du egentlig, hvordan man laver et banner, Bastian? Nope. Okay, det ser bare vildt bedst ud. Det ved jeg, mener faktisk godt. Har vi noget uld? Nope. Jo, vi har et stykke grey wool. For jeg vil have texture pack på. Lad være med at slå mig. Jeg vil have texture pack på. Jamen, det er indviklet. Det skal du ikke gøre med en stor til. Okay. Nu jeg kan lave en video med det. Nej, det skal du ikke. Det er bare at sætte en skid til. Det skal du ikke lave til. Jo, ting hvis det ikke gør. Eller ved, hvordan man gør. Det vil jeg ikke gøre, hvis det var mig. Men det er din YouTube-kanal. Men fedt, du skal altså lægge det sådan, som jeg har lagt det ind i chesten. Ja, det gør jeg også. Så du skal bare gå ind i chesten, så skal du bare holde shift ned, og så trykke på den item, du gerne vil lægge ind. Den skal op i den der, hvor der er flest i hele tiden. Nej, hvor der regner. Har I godt været over ved jer? Nej, vi er ikke regnvejr. Har I ikke? Nej. Det regner helt og helvede til os. Skriv i kommentaren, hvis især den her dag, hvor jeg har lagt den ud. Lige præcis den her dag, hvor jeg lige har lagt den ud. Skriv om det regner. Eller nej. Nej, bare lad være. Lad være. Det skal I ikke gøre. Det skal I ikke gøre. Lad være. Men fætter, jeg skal lave en video, og jeg siger det lige off-cam. Lad os få det på telefonen.
Du skal lige sige noget sjovt, og sådan noget, som det underholder. Som hvad? Du kan sige nogle jokes. Er det? Ja, du skal sige jokes. Ja. Nej, fætter, det er lige meget, det er lige meget. Jeg lukker altså snart ned, Bastian. Skriver lige noget over telefonen. Jeg lavede nogle smiley'er, jeg godt kan lide til dig. Fætter. Det er simpelthen det, du har jeg skrevet. godt kan lide til dig. Var det ikke meningen, vi skulle lave video? Du sidder bare og skriver. Jo, sådan der er noget sådan. Nå, men skal vi slutte af her, fætter? Ja, det synes jeg. Okay, det her det bliver så en fætter næste gang. Sådan. Jeg var lige sige noget, like, fan, kommentarer, skriv abonnement, så ses. Fætter, sig ses. Ses. Damn.